Fordi din sabel er for kort. Ja, der er det er din sabel, der er for kort. Nu er du ikke så gammel. Du er ikke gammel, jern er stive. Så se dem selv. Ja. Altså, Odin, så kan du lære det. Det er Kalle Kolbøtte. Det er min lillebror. Han er den sejeste. Han har selv stjålet hjelmen fra et ligbål. Er han ikke cool, hva'? Han er helt